Jens, nu går I på juleferie, men hvad for Jens Martin Gamle, kan vi forvente i foråret? Ja, gerne ind på banen. Nu er jeg min skade kvit, og så kan jeg komme til at spille igen, så det er rigtig rart. Han er klar. Han er fuldstændig klar. Hvis der er begge væk, så kan han. Ja, jeg er klar til januar, helt sikkert. Har du en julehilsen til fansene? Ja, det har jeg da helt sikkert. Jeg håber da at se alle fansene igen, på trods af den lidt kedelige afslutning, vi har haft i dag. Så håber jeg at se alle folk tilbage på lægterne, når vi møder ind igen. God jul! I lige måde.